Godt, så lige nu så er jeg på vej over til Julie, fordi vi skal til et fotoshoot i dag. Jeg er rigtig stresset, og jeg har faktisk filmet det her for et kvarter siden, fordi jeg er så meget bagud, og nu kommer de og henter mig. Ja, og nu tager vi så lige et sted. Vi sidder og kigger på mig. Ja. Hej Julie. Slå mit hoved. Nå. Jeg må tage de små babyer. Yes, man. Jeg er i bilen. Vi skal på et fotoshoot. Det er fordi, der er en eller anden mand. Det er godt til creepy. Der er i gang med at tage en uddannelse eller sådan noget. Og så har han så spurgt os, om han må tage billeder af os. Jeg ved ikke, hvorfor det blev os, men... Han så på vores Facebook, og så han skrevet til os, så skrev vi frem og tilbage. Og vi skal så møde ham i Kongens Have, som var der, vi aftalte at mødes. Så vi er på vej derud, og lige nu skal vi køre... Min mor, hun sidder der. Hun kører os hen til Sofias mor, som skal... Altså, vi bliver fragtet over til hendes mor, og på den måde, så bliver vi så fragtet videre til Kongens Have. Ja. Så det er et... Så min mor, hun tager med. Vi skal jo ligesom have nogen til at passe på os, ikke? Ja, manager også, ikke? Det er blevet væk. Ej, vi er lige blevet og det er min mor, hun står sat af, og det var meningen, at der skulle komme en anden bil og hente os, men nu står vi helt alene, og nu mangler vi vores manager, og nu kan det blive kidnappet lige om lidt. Hvad skal vi også gøre, når vi kommer derhen, ikke? Og vi ikke har nogen manager? Ja, hvis vi ikke har nogen manager, hvad sker der? Vi er professionelle, altså vi står også lige og venter, og jeg aner ikke, hvor min mor er, så jeg tror lige, vi går ind i butikken. Vi går ind i butikken og kigger nu. Og vi mangler en manager, så vi håber, vi ikke bliver kidnappet imens. Okay, vi fandt vores manager, og Louise, hun var gået ind i tøjbutik. Og nu er Sofia desværre blevet fanget i tøjbutikken også, og hun leder til sko. Så det jeg vil sige nu, det var, at det var sgu meningen, at vi skulle til fotoshoot, men... Som jeg sagde lige før, er Sofia blevet fanget i sko. Ja, vi dropper det for shopping. Nej, det gør vi ikke. Det var bare lige et lille sidespring. Vi skulle bare lige herind, ikke? So I can try this juice. Ja, så blev jeg jo nødt til som offer og bare sidde og kigge på hende. Ja. Sådan er det. Der er mad og chokolade herinde, så jeg prøver at finde ud af, hvordan jeg sniger mig hen og får noget lige om lidt. Den mørke. Den mørke? Også mig? Ja. Den mørke. Stemmer for den mørke. Ja. Du har ikke vist skoene, Sofia. Dine fans vil se skoene. Vis din sko. Vis din sko. Og den kan vi ikke finde nu. Har du ikke? Ja, sort. Disse smukke sokker i sort. Ja. Det må være wannabe Julie. Ja. Vi vælger lige at filme på den her måde, fordi der ser mine øjne rigtig grønne ud. Ej. Kun derfor. Men nu er vi i hvert fald på vej til Kongens Have. Vi vil bare lige give en opdatering om, at nu er vi på vej, og vi glæder os rigtig meget, og vi håber, at vores billeder bliver fabulous. Vi er ankommet til du snakker meget højt, Julie. Foran Kongens Have, og Sofia synes, jeg er pinlig, men det er ikke, jeg er. Vi vogter vandet, hun sagde. Pas på vandet. Så det gør vi. Kan man se vandet? Man kan se vandet. Godt. Super. Det. Vi vogter vandet. Og så skal vi egentlig bare over i Kongens Have, og jeg tror, han står og venter på os, men vi bare sådan... Vi kalder det hvad nu siger? Lækker for sent. Altså, var det det, vi kaldte det? Kommer lidt lækker for sent. Lækker for sent. Vi kommer for lækker for sent. Nej. Ja. Og vi havde lige skrevet, at vi havde et stramt program, og så kommer vi selv for sent. Lige meget. Jeg har lige været ude på en løbetur, og det var rigtig hårdt. Jeg løb 10 km. Og, nej, det har vi ikke. Var roligt. Ja. Ej, det er fordi, at ja, vi venter lige. Fordi at vi skal have skiftet kort. Ja. Vi er i gang med vores fotoshoot, og det går skide godt. Fotoshoot, bare billeder og det hele. Ja, men vi er mega fabulous, altså. Det kan komme blive godt, det her. Just saying. Nu har vi hoppet videre. Nu vil vi ud og løbe en lille tur mere. Hun er jo så sporty, hun kan løbe 10 km bare sådan her. Hvor der lige kommet en fan over til os og ville have et billede med os. Jeg vil faktisk sige, at det er ret godt spottet. Og så vil vi gerne lige give et shout-out til Viola, fordi du har lige hjulpet mig med, hvad mit kommende barn skal hedde.
er godt nok et flot navn. Sofie var rigtig pinlig. Hun stod bare sådan og sagde til, da hun kom, ej gud, det var da virkelig et flot navn alligevel. Alligevel, det er da bare noget, man siger, det var da godt nok. Det gør man da. Okay, det var virkelig et flot navn. Nå, men vi går den forkerte vej. Vores fotoshoot, vi har lige sagt farvel til The Man. Ham, vores lille fotograf. Og den gider stadig fokusere. Og vi er på vej til Starbucks. Fordi hvilken white girl tur vil det være uden Starbucks? Ja, for pokker det. For pokker det. Og vi need det, fordi prøv lige at overveje det. Vores hænder, de er sådan helt hvide. Prøv lige at overveje at sætte mig mod mit ansigt. De er helt hvide. Hvor er det creepy. Nå, så vi er på vej. På vej. Vi kom herind for at købe noget varmt, og vi er simpelthen endt med at købe noget koldt. Vi har købt noget kort. Noget koldt, så yes. Vi kan ikke gøre for det, vi kan bare ikke lade være med at købe det så godt.